på landingsbanen. Er du klar, min dreng? Ja, det er jeg vel. Okay, drenge. Nu skal I høre her. Når I kommer til hangaren, så er I egentlig fri. Vi er ikke helt sikre på, at julemanden kommer til at være ved sin fulde fem på dagen. Så hvis I har lyst til at komme herop og hjælpe lidt mere, til vil det være rigtig rart. Vi finder ud af noget. Godt. Er vi klar til at lette? Take it away, man. Nej, ved I hvad, drenge? Jeg har faktisk ikke så meget lyst. Klar til at lette om 10, 9, 8. Nej, jeg er ikke så glad for... 6, 5. Okay, Baldur, tag det roligt. Jeg lover, det skal nok gå. Okay, jeg skal nok tage det roligt. 2, 1. Woohoo! Yeah, man! Yay. Okay, Baldur, lad være med at kigge ned. Okay, lad være med at kigge ned. Lad være med at kigge ned. Nej, jeg kiggede ned! Okay, tag det roligt, og så nyd udsigten. Du er flyvende rensdyr, det er jo meningen, at du skal flyve. Ser det ikke flot ud? Jo, det gør det faktisk. Det ser monster godt ud. Baldur, Yeah! hvad gør Allan? Nå, han løber bare. Løber? Ja, han løber mega stærkt. Nå, jeg har aldrig fortalt os. Har en dreng? Nej, det har jeg ikke. Nope. Nå, men det kan han altså. Lidt tid senere. Så er vi her. Så skal vi bare have læsset gaverne af. Det skal jeg nok gøre. Jamen, fint nok. Så må jeg blive gå. Men vær sød at komme tilbage til jul, ikke? Vi skal prøve at se, om vi kan nå det. Nå, lad os se, hvad der er i klassekassen. Hvad er der så i den? Det er en seddel, hvor der står, pengene er inde på mit kontor, parentes, inspektørens kontor, parentes, slut, pis. Kom du noget til? Nej, det står faktisk på sedlen. Nå, men lad os så komme tilbage på skolen. På skolen. Kom nu, for fanden, skynd jer! Ja, vi kommer nu. Der må være et andet sted her. Benny, Hvad? så du måske vi skulle larme så meget? Nej, det er lige meget. Jeg tror, jeg har fundet den der kat. Jeg kan bare ikke nå den. Jeg tror jeg godt, jeg kan nå den. Nå, så er det nok, at alle tager lige enderne op lige nu. Hvad fanden laver du herinde? Psst, Benny. Hvad? Jeg tror, det er ham, der stjålet klassekassen. Nå ja. Nå, ikke så meget snak. Det er mig, der har taget klassekassen. Muhaha. Det er jo ikke fordi, jeg ikke kan lide jeres klasse, men jeg hader den sgu bare. Men det var jo mere eller mindre regeringen, der fik mig til at gøre det. Altså, det var altså heller ikke skide smart med de socialisterne. Nå, men pengene skulle jo bruges på noget nisseøl og jeg skulle lave en kult. Og så også penge til julefrokosten selvfølgelig. Den skal vi jo heller ikke glemme. Og ja. Hangaren. Baldur! Til tjenestelse! Vi har lige fået besked fra Benny om, at de har brug for hjælp. Hvordan har du fået besked? Via telepati. Telepati? Hvornår har du lært det? Det er forfatteren var doven. Hvem er forfatteren? Nå, men i hvert fald, du skal til menneskeverdenen. Menneskeverdenen? Men søger, jeg er et rensdyr. Du skal nok blive det igen i aften, tror jeg. Men indtil da... Hvad er en rigtig dreng? Ja, en rigtig dreng, men også en rigtig nøgen dreng. Jeg har lagt noget tøj inde på dit kontor. Træd af soldat og gør mig stolt. På skolen. Men nok om flygtningekrisen. Jeg sympatiserer jo en lille smule med Hitler. Eller jeg i hvert fald godt forstå, hvad det er, han siger. Eller, I ved, hvad jeg mener, men nok om det. Jeg kan desværre ikke lade vide, hvad jeg har fortalt jer, så derfor skal jeg ydmyge jer. Og derefter bliver jeg nødt til at smide jer ud. Og så bløder du og spørger dig hvad? Jo, på en måde, fordi det her er faktisk en vandpistol. Og når jeg skyder, jeg kommer til at ligne jer tisse i bukserne, og så bliver jeg ydmyget. Og så kan jeg smide jer ud på den undskyldning, at I har blufærdighedsskrækkende. Muhaha. Hvad er blufærdighedsskrækkende? Ja, det er sådan en ting, men altså, lige meget. Det er et magisk øjeblik færdigt. Så stå nu helt stille
Ej, shit, mand. Er der kommet noget til? Du skal sgu da ikke spørge, om der er noget galt. Skal jeg ikke? Nej, løb! Okay. Kom nu for fanden alle sammen, løb! Hvad med dig? Jeg henter hjem, hvis læreren finder kassen med penge, før jeg får fat i den. Det tror jeg nok, det er mig. Vi kan jo ikke bare efterlade dig her. Hvad hvis du tror, det er dig? Så må jeg bare tage et mærke og trylle for fanden. Det kan du jo ikke. Du må jo ikke bruge dine kræfter. Hvad med den gamle nisseregel? Fuck det gamle næseregler, løb nu bare! Nej! Hvad? Du hørte godt, hvad jeg sagde. Hvis du vil, vi skal være så stadig, så tager du mig med, og så tager David og Dennis med baldur. Okay, forstået, Dennis. Men... Ikke noget, men kom nu bare. David? Kom nu bare, Dennis. Hvad fanden laver I herinde? Dennis! Hvad? Løb! Vi bliver lige der. Jeg er tilbage lige om lidt. Så, nu løber hun. Nu har vi tid til at finde de nisser og øl og han gemte. Okay, så lad os gå i gang. Hvad lever I så her? Hvorfor fanden er inspektøren slået ud? Det er fordi, vi havde fundet ud af, at inspektøren havde taget klasskasset med pengene. Kig selv derop. Det er da særligt rigtigt. Men det er jo ikke nok. Jeg tror på det, Elias. Fordi du er virkelig en af de bedste elever, jeg har. Men det er simpelthen ikke nok. Han prøvede at skyde os med en vandpistol, så alle ville tro, vi havde tisset i bukserne. Så kunne vi jo smide os ud for blufærdighedskrænkelse, tror jeg det hed. Okay, det var da ikke lige så sjovt, hva'? Og så fandt vi også ud af, at han havde brugt nogle af pengene på øl og alkohol. Ja, se selv! Hold da op, drenge. Det var da lidt en mundfuld. I giver jer fri for nu af. Mange tusind tak. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor glad jeg er. Jo, det kan jeg. Og tag så et skridt, før jeg skifter mening. På Grønland. Jeg tror, det er første gang, julemanden overhovedet ikke har været med til at dele gaver ud. Det gør ikke nogen skade at prøve noget nyt. Nå, men 3 mennesker, en nisse og en isbjørn. Ført af et rensdyr med højdeskræk. Forhåndsværende højdeskræk. Okay så. Rensdyr med en forhåndsværende højdeskræk. Og hvad er der for øvrigt galt med at have en isbjørn med, var? Ingenting. Slet ingenting. Det må du meget undskylde, Anna. Ja, præcis hvad jeg tror. Men hvad så med vores familier? Skal vi ikke hjem til dem? Jo, bare rolig. Det er noget meget indviklet med det der julegaveræs der. Det er sådan forvirrende på en måde, så ikke engang jeg kan forklare det. Det er der kun en, der kan. Og for øvrigt så er der en tradition for at invitere medarbejderne, familie til julemiddag. Jeg har spurgt menneskenes forældre der. De besvimede vist lidt. Er det okay? Ja, de har det fint nu, men vi skal huske at slette deres minder. Sletter jeg også vores minder? Nej, vi har en regel for, at vi ikke må slette børns minder. Hvorfor er det nu ikke det? Så mange spørgsmål, så lidt tid. Sidste spørgsmål. Hvordan har julemanden det? Han har det meget bedre, men han er ret træt. Men bare rolig, han kommer med til julemiddagen. Bare rolig. Okay, klar til start. Gælder om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,